Og så vil jeg skære helt fine skiver. Sådan her. Hvad sker der? Det er Julia og Vanja. Jeg kan bare sige, jeg tror, at jeres hjerne skræmmer seerne væk. De trækker dem til. Sådan er det. Sådan gør man i Italien. Det er italiensk tv-produktion, når det er bedst. Jamen, skal de gøre noget, eller? Nej, de står der, og de hjælper. Det er jeres redning, jeg siger det bare. Så hvis I bare kører videre. Okay, det er italiensk. Jamen altså... Når man mens Julia og Vanja så står der og ser så søde ud, så skærer jeg hjernen i sådan centimeter tykke små skiver og lægger dem lige så forsigtigt ned i melet, fordi de er meget, meget, meget bløde. Vil de have lidt af hjernen til sidst? Vi kan da prøve. Cervello. Cervello! Men jeg synes nu, den er blevet dejligt fast. God fast hjerne. God fast hjerne. Og her er altså små, fine hjerneskiver op i melet. Vendende godt rundt. Det er jo dejligt fin rasp. Det kan også godt være, at vi stille og roligt skulle få gang i olien i den her pande. Og de panerede hjerneskiver, zucchinier og artiskokker skal nu en tur i den rygende varme olie. Men vil det sige også, at du er mere tryg med Dante, så længe de er her? Helt klart. Der skal du bare i doser, ikke? Men så der kan jeg godt fyre lidt af. Ja. Jeg mener, det kan jo godt være, at det imponerer dem. Det er fint. Nel mezzo del cammin di nostra vita. Mi ritrovai nella selva oscura. Che la diritta via era smarrita. Hør her, de kan Dante. Det hænger sammen, det er det, jeg vidste. Altså, det er jo livligt interessant. Brain is sexy. Fordi, Og hvad drikker man så til hjerne? Jeg vil tro, en let rød. En ketmager. Ketmager? Se. Ja, de er bare velkommen. Ja, giv dem et stort glas vand. Altså, når tingene begynder at ligne McNuggets, så er der rigtig mange, der kan følge med, ikke? Og den kunne jo hedde en McBrain. McBrain, ja. Cervello fritto! Should we taste? Should we taste a little bit? Sure. Yeah, please. Okay. Jeg tror, jeg skal lige have sådan en lille... It's good, no? Very good. It's really good. Can I take another one? Yeah. Isn't it amazing? Brain. Yes. So now we can actually confirm Amazing. that beautiful women like brain.